Er Mathias derinde? Ja, ja. Er du sikker? Robin, har du set, hvad Christina har fået? Ja, det er sygt. Du skal lige tage mig ud og ligge der og rulle mig rundt i græsset, hva'? Godt så, Robin! Det var ikke sjovt. Altså, kan I ikke blande mig udenom? Har du ilden på dig? Jeg er sådan, ej, pas på øreringene. Når nu du viser det, så kan jeg se, at du står dum i nakken. Ej, hvor kunne du kaste langt. Christina!